Ja, montage. Udlæggerspidsen går op. Montagevejer bliver stram. Ja. Tårn rører på sig. Ja da, nu går han på toeren. Det er dejligt. Så sker der noget. Det kan man nemlig sagtens. Så bliver stavvejen stram. Så skal indre udlægger gå fra tårnen. Det gør den også. Så er de seje drenge, de går på toeren. Men til trods for at han kun kører på etteren, så går det jo hurtigt nok. Det er verdens nemmeste kran, det her. Indre udlægger går op, udlæggerspidsen går nedad. Det næste sker er, at udlæggeren bliver ret. Montøren gav, og det kom med på film. Nu begynder udlæggerne at blive ret. Den kom der. Så det sidste, der sker, det er, at tårnen går sammen. Og så skal man låse det. Så er kranen monteret. Det er verdens nemmeste kran. Så. Bitte siden. Trækker manden i snoren. Så er kranen monteret. Bum! Kranen er monteret og klar til drift. Tak fordi I kiggede med.